video jeg lige har tænkt mig at lave. Yeah. Og vi spiller det her. Jeg skal lige se om jeg har fået min gamle skud tilbage. For det jeg begyndte en video, men den gik sådan ret fragt. Så jeg håber jeg kan lige vise min. Ja, okay. That was my old skills. Pentagram. Den der mens jeg ikke har set før. Business class. Er det sådan en man ikke kan få med eller ny? Ja. Den der har jeg godt nok ikke set før. Er det godt eller dårligt? Det er dårligt. Ingen bedre end dig. Undskyld, men hvad går den der achievement ud på? Шли через рампы, короче. Let us begin. Hvorfor fuck er den der stadig? Er den så stok? Sådan er det, når man spiller mod Pentagram. Der gik min mikrofon lige ud. Det er sådan, at den gør nogle gange. Det er ret fucked. Spiller på nytestet. So me fault. Jeg skal bare lige vende mig til det rigtige team. Yeah. Ham der Pentagram, ikke? Det jeg kalder for Penta-streak. Справа сидит, справа сидит. Jeg fik et chok! Ja. Hvad der sker med min headset lige her? Fujime. Ups. Jeg kan ikke noget købe noget. Okay, det går ret dårligt for mig. Jeg skal lige lære at spille med et nyt tastatur. G710 plus. Oh fuck, hvad sker der? Jeg føler bare plastik. Delfin. Jeg tænker mig at dele den her op i 2. Og min mus, jeg giver alt andet skyld. Jeg har lyst til at prøve den der USP. Jeg har ikke prøvet den før. Altså jo, jeg har prøvet USP før, men ikke skinner, altså. Jeg tør ikke der. Jeg har de ultimative terroristergun, altså. Jeg kalder den for en
modsat køn. Altså, det er ligesom pige og dreng. Ja. Ej, det er det faktisk ikke. Ups. Jeg får optagelsen lige op. Så man kan se det sådan. Steady. Bam! Okay, når han kommer ind, så er der headshot. Jeg er i en drømme, altså. Jeg var lige i drømmeverden. En sovs. YOLO! YOLO virkede ikke så godt. Smile file. Smile. Smile 5. Kom så, Smule. Shake that booty. That explosion on that booty. 2 words. Explosion and booty. Booty explosions. Jeg kan bare ikke spille ud min CSGO-mus. CSGO-musen er... Okay, hvad sker der med min headset? Det er sådan no raid in the penis. Jump. Oh, fuck! Okay. Det her, det er en slinder. Ja. Eller. Hvorfor er der så mange tyrkere? Eller er det tyrkisk? Det ved jeg ikke. Kinesere. Hvad end det der står på. Med det der mærkelige A. Åh, sidste! Bang! What? 2 words. Cheetah. Hvordan kunne han lige gøre sådan en trollepølle? Oh my god, jeg spiller mod en cheater! Cheater! Okay. Hvordan skal man gøre, når man spiller mod en cheater? Gør som jeg gør feed. Okay. Så hacker han ikke din konto. Nej. Det ved jeg ikke. Hvad skal man gøre, når man spiller mod en cheater? Det må gerne hjælpe mig. Ja. Og hvis der er too much larm i the background, så er det min lillebror. What? Jeg skød der! Han kan skyde 3 skud, når jeg skød ham. Det finder jeg banget. Khalar. Undskyld, jeg skal bare lige gøre det her. Sådan der.
Og så... Ja. Sådan der nu den inde. Okay. Helt sved på panden. 3 sekunder. Free 60! Okay. Ja, jeg er noob. Men det er et ret fedt Talent. K-ball. Men altså, hvis der er en ting, jeg skulle sige... Altså, jeg mener, nu snakker jeg om mit G710 plus keyboard. Men hvis der er en ting, jeg synes, jeg skulle sige, der er dårligt, så... Jeg ved ikke, altså, der er faktisk 2 ting, men altså... Den ene, det er bare mit keyboard, der er lidt fucked. Altså... G-knapperne... Lad os sige, de er sådan lidt fucked. Når jeg bruger dem i spil... G1... Det er ligesom at klikke på 1. Hvorfor fuck har de så lavet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, når de har lavet G til 6? Altså, det er jo fuldstændig komplet idiotisk. Altså, du kan lige så godt æde en hotdog. Og så klage over Fødevarebestyrelsen, fordi de siger, at der er for mange bakterier i den. Det er jo nøjagtigt det samme. Ingen forskel. Bortset fra det mad. Ej, okay, det tror jeg. YOLO! That dweeby. Ah! That wallbang! Dude, hvordan kunne han cheat sig igennem og se mig? Altså, det er jo komplet hack. Det er jo bare hack. Hack er det. Er det en ASMR? Nej, det er en... For et dum, jeg læser ikke først. Det er en trigon. Tag ham der, altså er du blind? Eller white? Det er ham der cheateren. Ja, det er også på bunden, han snød i starten. Squine baby. Catch lucky nade like a dude. Det er bare lokkegranat. Ikke kniv eller lokkegranat hurtigt. Jeg kan bare ikke vende mig til det her keyboard. Det er bare så... Gameleg. Okay, vi leger gameleg, ja. Hvis I gør noget, så bliver jeg kædet eller bandet, altså. Ligesom de der admins siger åndssvage regler. Jeg dræbte bare alle fangerne på en Bajal server. Nu er bandet, I guess. Jeg lukker bare gasset. Jeg lukker lort ud. Hvordan kan han ikke dø? Wow, det... Oh, fuck! Det er det sygeste shot, jeg ser. Die, motherfucker! What? Jeg vil tage en, der er lige så god som AK'en. Jeg fik en ret stor succes, synes jeg.
Synes I måske, men jeg synes det lidt. Jeg ved ikke hvorfor det her det er bare en vane, jeg gør. Altså, bare lock nade every day. No. Så går du væk, altså, jeg skyder en. Og tons. Fuck. Ja, tons, fuck. Så er det fuck. Så er det cheateren. Ja, det er løbet tør. Genius, altså. Jeg løb tør. Jeg burde have set på min skud. Ja. Det burde jeg. Ja. Det burde jeg. Så ja, okay, nu trykker jeg på G-knapperne. Hvorfor har de lavet dem? Altså, jeg kan jo lige så godt trykke på 1, 2, 3, 4. Så er det lavet G. Sådan der. 360 race go. Oh my god, jeg kan godt mærke, jeg har ikke kan spille med den her mus. Det her, det er bare alt andet end CSGO-mus. Også all too tight for at spille det her. Jeg er for tired. Ej, det er jo ikke. Jeg har det bare, med den her mus, der er bare, jeg kan heller ikke koncentrere. Fordi jeg har 2 lortebrødre ved sådan noget. Annik. Der får King 4 8 i nu. Ej, det ikke det er ikke lak. Han kan bare kode hurtigt, andre de kan lave den hurtigere end ham. På så laver du en svær kode eller sådan noget. Hvorfor har de så lavet et hul, hvor at altså hvorfor har de lavet et hul, hvor CT kan stikke en eller anden ting ind? Eller hvorfor har de lavet ledningerne stå udenfor? Kunder er kunder. Akemet. Jeg er Akemet ligeglad. Rend mig i akt med den. Jeg har lige hørt Frozen på 25 forskellige sprog. Ну вот видишь, я же говорю, ты даун, из-за тебя чувак бомбу не засейвил. Hvordan siger man overhovedet flemish på dansk? Er det flemsk? Eller virkelig et sprog, der hedder flemsk? Hvorfor fuck vil man dog kalde et sprog for flemsk? Have no idea. Det er også fordi jeg spiller med nyt keyboard. Blame it on the keyboard, not me. Just blame it on the keyboard. Blame it on the keyboard. Don't blame it on me. My skills. Don't blame it on my YOLO. Oh! YOLO speed. YOLO speed. Jeg var lige ved at dø. Lige ved at dø. Ligger Ahmed. Jeg forstår ikke akser. Altså,
Jeg er ikke... CCA! Hvordan kan man overhovedet... forkert. Ups. Blame it on the... keyboard. Just blame it on that. Keyboard or shit. See that side condo. Jeg kan ikke tage mig ordentligt sammen. Hvorfor kommer jeg til at trykke på shift, når jeg vil crash? Oh my god, jeg så ham godt komme, men altså, hvorfor er han sådan dårlig? Han skulle have skudt ham. Han skulle ikke... Ellers for jeg jo ikke gået efter. Et ord Ahmed. Eller hvad? Får vi den? Oh my god. Jeg er lige ved at dø. Jeg bliver svækket. Svække. Smækky. Blame it on the smækky. Oh my god. Jeg er så træt. Jeg havde spillet, når jeg er træt. Ja, vi smider en tyrker ud. Det er fedt. Der er så langt over til F1. F1. Ja, jeg gennemførte det her. Det er fordi han spiller ikke godt. Slet ikke fordi jeg ikke spiller godt. Help me, guy. How to be sandsøg forever. Blame it on the sandsøg, not me. Især når jeg leger cykelmand. Hvordan kan jeg komme? Tak. Suck. Ja, okay, jeg var død, fordi jeg hoppede ned, og fordi jeg lavede joller. Jeg kan bare mærke, at jeg ikke kan til at spille det her spil. Vi skal snart have pudding. Pudding. Vi har fået, men vi skal også have det. Ja, min lillebror snakker. Så ved I, hvordan han lyder sådan en lille høge på unge. Slet ikke fordi jeg er det noget. Hvorfor kan den ikke bare That hack? Ej, det er ikke ham, der hackede. Det er ham, der er Swagger. Han kan bare ikke finde ud af at stave til det. Eller står der shaker. Og er det mig, der ikke kan finde ud af at læse? Det skal vi stille verden det store spørgsmål. Hvordan om det? Hvad er hvad? Det er en af de store spørgsmål. Tror jeg. Når du siger hvad mener du så? Mener du, hvad fuck er det for en duft? Fordi man kan jo mene alt med et hvad. Eller har Gud et eller andet svar? Betyder hvad Gud? Det kan vi sidde og tænke over imens den siger halvleg. Ja, jeg tror jeg bliver nødt til at slutte videoen her. Episode. Så der kommer altså selvfølgelig en 2'er, ikke? Den kommer nu. Hvad er det på